I Røde Kors er vi knap 40.000 frivilligt engagerede, der hver dag gør en forskel for andre. Og vi bliver flere og flere. Vi er til stede i hele landet, og en stadig mere divers gruppe. Men hvordan er man frivillig i Røde Kors? Det har vi undersøgt blandt alle vores frivillige. Og der er mange måder at være frivilligt engageret på. Gennem vores mange aktiviteter hjælper Røde Kors frivillige, hvor der er behov. Vi er flest uden for de store byer, hvor lokale ildsjæle bidrager til at skabe sammenhængskraft og lokale fællesskaber. Lige meget om du har lidt tid på hånden, har lyst til at være med en gang imellem, eller om du udfører frivilligt arbejde flere gange om ugen, er du med til at gøre en forskel i Røde Kors. Der er nemlig brug for alle. Det er vigtigt, at man er glad for at være frivillig. Hele 92% er glade for at være engageret i Røde Kors, og mange har lyst til at anbefale det frivillige arbejde til andre. For 3 ud af 4 frivillige er det vigtigt, at det netop er Røde Kors og ikke en anden organisation, de er frivillige i. Frivillige i Røde Kors oplever, at de gør en forskel, og de arbejder for en vigtig sag. Det er også det, som flest frivillige er motiveret af. Og selvom mange frivillige har været i Røde Kors i mange år, vil vi altid gerne byde nye frivillige varmt velkommen. 98% af frivillige, der er startet inden for de seneste 2 år, har følt sig godt modtaget. Og vi håber på, at endnu flere vil være med. Hvis du vil vide mere om os frivillige i Røde Kors, kan du læse mere i undersøgelsen af frivilligt engagement, lavet af Epinion i samarbejde med Røde Kors.